Kenneth, velkommen til AGF, kan vi jo så sige. Du startede på træningslejen. Hvordan har det været her den første tid i AGF? Ja, først og fremmest mange tak. Nej, det har været fint. Både spillerne og staben har været fine mod mig, så det har været en god start. Kan du fortælle aarhusianerne og AGF-fansene, hvad er du for en træner? Hvem er du, der nu kommer til AGF? Altså, jeg har været træner i mange år. Jeg kombinerte det at spille med at være træner, så jeg har været i denne trænerbranchen i 15 år. Jeg er en positiv træner, som ønsker at fokusere på, hvad spillerne gør bra. Og jeg liker at jobbe i et team. Jeg mener, fotball er et lagspil, og da må, når vi kræver, at spillerne jobber sammen som lag, så må vi også, som jobber sammen på utsiden, jobbe som et lag. Så jeg trives godt med det. Kenneth er kommet fantastisk ind i gruppen. Virkelig en god kompetence, vi har fået ind, har vist både os i staben og også spillerne. Han er en dygtig træner, der kommer med noget tydeligt og noget faglighed, som vi får glæde af i AGF. Valget på AGF var enkelt med tanke på, hvad AGF er. Det var ikke enkelt at dra fra Vålerenga, som også er en veldig bra klub, men AGF er en klub med ambitioner og som ønsker at jobbe hardt for at komme helt i toppen af norsk fodbold, og ingenting kan være bedre end det. Og hvordan kender du David? Han har også en fortid i norsk fodbold. Var det også sådan det kendskab til David Nielsen, og I kendte hinanden, der gjorde, at du fik lyst til at komme herned? Vi kendte til hverandre. Vi har jo spilt mot hverandre i ulike klubber i Norge, så jeg kjente jo godt til David som spiller. Som træner har jeg også kjent til han, men ikke personlig, men har fått et veldig godt indtryk af han og ønsket egentlig at blive en del af hans stab. Jeg har altid været meget for den frihed, der skal til, hvor spillerne er. Jeg synes, vi er kommet til et sted nu, hvor vi har behov for noget tydelighed i vores, både for så vidt også vores forsvarsspil, men der synes jeg, at Dave har været dygtig. Kenneth kommer med noget tydelighed i forhold til vores offensive spil, som vi indad i teamet har haft store gavn af de input, han er kommet med, og som vi nu sammen kommer ud og udfører, så det har været fremragende. Og det er noget af en start, du er kommet med. Nu skal I snart afsted på den næste træningslejr. Der er nok at lave for en ny assistenttræner. Ja, og det er jo perfekt. Det at komme sammen med spillere og staben utenlands og kunne koncentrere sig om at leve godt og spille god fodbold, det kan jo ikke blive bedre.